Det skete i de dage, helt tilbage i år 2002, hvor vi havde besøg af familien fra Frankrig. Efter vi havde travet de københavnske gader tynde og kigget på julelys og guirlander og smagt den lækre hjemmebag, der var på strøget, skulle vi hjem til en julemiddag med flæskesteg og brun sovs, kartofler og brune kartofler. Simpelthen et festfyrværkeri af det hele. Glæden var stor, da drengen fra Frankrig opdagede den brune sovs. Stolt udbryder han: "Regarde, maman, c'est la sauce du chocolat." Og bedrøvet måtte jeg jo forklare ham, at det desværre ikke var chokoladesauce. Men sådan noget havde han aldrig smagt før, og det vakte stor glæde at få brun sovs og specielt flæskesteg. Skal vi klippe vores julehjerter sammen? Ja, lad os klippe vores julehjerter sammen. Det gør vi. Det gør vi. Sammen. Når vi er der, skal vi klippe vores julehjerter sammen i en præstegård med rigtig julesne. Jeg kan tydeligt høre længehundens klamme, mens de glade fugle flyr og nuer ned. Og hvis flot du er vaks med dit lim og en saks, så bliver hjerterne straks af den rigtige slags. Skal vi klippe vores julehjerter sammen? Jeg vil tro, at det bliver bedst, når man er saks. Næste. Det er vældig sjovt at klippe julestags og købe juleknæs for sine sparepenge. Og når mor skal til at koge risengrød og brygge nissemjød, så visker alle piger og drenge: skal vi klippe vores julehjerter sammen? Det er lige sjovt for kvinden og for manden. For ved juletid er alting fryd og gammel, så er alle mennesker søde ved hinanden. Og når julen har bragt vores hjerter i takt, så er stemningen vagt, lige så snart han får sagt: skal vi flette vores julehjerter